Vejles unge fodboldhold må undvære anfører John Sivbæk. Og så bliver holdet nærmest til et babyhold. Gennemsnitsalderen er under 20 år. Men træner Ole Fritzens fodboldfilosofi er klar. Er man god nok, er man gammel nok. Vejles fodboldbabyer i røde trøjer overrumler der også af følge fra kampens start. Der er spillet 5 minutter. Gode driblinger Jesper Mikkelsen. Og så et klodset frispark af Henrik Lykke. Anden ung Jesper tager frisparket. Jesper Søgaard. Og han bringer Vejle i front med 1-0. Elegant sparketeknik. Drengejubel. Jesper Søgaard har scoret for første gang i Superligaen. Her følges høje fyre er suveræn i luftrummet. Stor chance til Danny Jung. Det var noget af det sidste, man så til Jung. Han må kort efter udgå med en forstuet arm. Herfølge forsøgte at gå hårdt fysisk til Vejle-spillerne. Men Vejle skal flere gange kontra. Thomas Graversen finder John Sivbæks afløser Lasse Ottesen. Et kikset spark. Kai Larsen kan ikke holde bolden. Og lille Jesper Mikkelsen øger til 2-0. Det var også hans første Superliga-mål. Slem misser af Kai Larsen. 2-0 efter en halv time spil. Herfølge Gert Nordin så landskamp i onsdags. Han gentager Allan Nielsens kunststykke. Et kikset indlæg med venstrebenet. Fadese af Erik Bøje. Herfølge har reduceret til 1-2. Vejle er trængt i første halvleg sidste minutter. Herfølge maser på. Lars Dør spiller bolden tilbage til målmand Erik Bøje, der slår den ud med hånden. Indirekte frispark, Herfølge jubler som om de har scoret. Bagensparket skal lige tages, 3 meter til målstregen. Kim Mikkelsen sparker, men Jens Madsen redder Vejle. Herfølges fans må spejde forgæves efter udligningen i første halvleg 2-1 til Vejle. Herfølges store kraftkale gør livet surt for Vejle i starten af anden halvleg. Herfølge er fysisk stærkere. Bolden frem til Kenneth Castro. Og han udligner til 2-2 efter et kvarters spil. Den lange to bliver pote. Og så kan Herfølges fans endelig juble over målet til 2-2. Sejrstrummerne buldrer fortsat få minutter efter. Forvirring i Herfølges forsvar. Jesper Søgaard opfanger bolden. Han scorer for anden gang. 3-2 til Vejle. Henrik Lykke på halen. Søgaard på toppen. 3-2 til Vejle. Frispark kort før tid. Jesper Søgaard gentager kunststykket fra første halvleg. Søgaard havde ikke tidligere scoret i Superligaen. I dag bliver det til hat-trick. Vejle vinder med 4-2 over Herfølge. Årsag den 19-årige fodboldknægt Jesper Søgaard.